Hvor er jeg bare træt. Og var der bare mega koldt udenfor. Hey! Hvad laver du her? Skal du hjem? Ja. Alison! Hej. Så lige finde af, at sådan slapper man ind i tredje, ikke? 2 sekunder. My generation. Rører sig med Martin. Jo, også sammen på 4. Hej, Risi.